Hvem er der tramper på min fod? Hvem er det, der tramper på min fod? Det er bare den mindste bukkebruse. Jeg er æder dig! For lige om lidt, så kommer den mellemste bukkebruse, og den er meget tykkere og federe end mig. Okay, så lad gå da! Okay, så lad gå da! Ole, Ole, stille! Stille! Ole, stille! Hvem er det, der tramper på min bro? Det er bare den mindste bukkebruse. Jeg kan så ære dig! Nu kommer jeg og ære dig! Det er bare den mindste bukkebruse. Er det den mellemste? Nu kommer jeg og ære dig! Han er i vent til den største bukkebruse kommer. Han er meget federe. Okay, så er det god. Det var meget fedt kød. Ja. Stille, stille, pause. Stille, den er fra papirbrød. Det er den store. Det er den store bukkebruse. Nu kommer jeg og ærer dig. Så går vi bare an. Han var endnu en lille bisken for mig. Ja. Hvem er det, der tramper på min bro? Det er bare den mellemste bukkebruse. Nu kommer jeg og æder dig. Nej, nej, vent. For lige om lidt kommer den største bukkebruse. Han er meget flere. Okay, så lad gå så. Mm.
Storebror kommer. Han er meget større end mig. Men du er altså... Du siger nogen, du er saftig. På min bro. Jamen, det er bare den mindste bukkebruse. Nu kommer jeg æder dig. Veldig godt. Du gør det. Hold da. Og du går med ham. Du går med ham. Men så skal jeg ikke hjælpe mig. Men jeg er gang i den der drækkøb. Ja, så spørg for, at du lige er. Vi er ikke meget gang. Jeg skal bare lige have dine arme. Åh, han er oppe af mørene. Jeg tror lige, du finder dig op, så du ikke bliver kvalt i den der lille gave. Men ligesom hvis du gav, så giver armen op. Otto. Nu har han ikke været den mellemste. Jamen lige nu har han bare den her på. Det var nemmest, tænker jeg. Fordi... Kig herop. Du skal kigge herop. Det er herop, det foregår. Så siger du, hvem er det, der tramper på min bro? Ja, vi tramper sådan her. Og så skal han nok svare dig, så kigger han på dig, ikke også? Super. Check. Rosanne. Nå, så kommer jeg og æder mig. Nå, så lad på dig. Så lad på dig. Åh, det var dejligt. Så lad på dig, så var trådligt. Hvad du på min højdebro? Jeg trænger på min bro. Højdebro! Det er den mindste bukkebruse. Det går op, jeg æder dig. Vent til den mindste bukkebruse kommer. Den er meget flyver.